Hey Jon, det er Thomas. Nu tager jeg så også opgave 3, og det bliver jeg så nødt til at gøre på grund af nogle tekniske problemer, vi havde tidligere. Men sådan er det bare. Det er opgave 3, trigonometri, og der har jeg to opgaver. Bestem, hvor jeg skal bestemme vinkel A, og så skal jeg bestemme arealet af en trekant, af denne trekant ABC. Og det ville jo være meget let at finde arealet af trekanten, hvis du havde givet mig højden. Men du har været så snu, at det har jeg så ikke fået til at få. Og jeg har let. Jeg kan ikke finde det. Jeg kan ikke finde nogen formel til, hvordan en formel, som virker korrekt. Jeg ved ikke. Til, hvordan man finder arealet af en trekant uden højden. Jeg fandt nogen, men de fungerede ikke. Matematik, det er besværligt. Men lad os gå forbi det, og så bestemt tænke på opgave A her. Det synes jeg, vi skal gøre nu. Så vi går ind til Inspire. Det var ikke meningen det der. Det må du ikke se. Fy for bare, Jon. Du er snydekigger. Det er så her. Det er så en formel, som du viser sidste år. Og den var rigtig god jo. Det er jo til, hvordan man kan finde en vinkel af en trekant. Finde en vinkel, hvis du ikke kender nogen vinkler, men kun kender siderne. Det er jo så her for eksempel cosinus til vinkel A. Hvor vi siger b plus c minus a divideret med 2 gange b gange c gange b gange c. Så lad os bare komme i gang. Ups, hvad fanden? Det ser vildt ud. Nå, det var ikke meningen. Bare for det overstået, kom videre med livet. Det var forkert. Nå. Ned i vejen. 8. Og så lige for en god ordens skyld. Det var sådan der. Så tallet ved, så det er helt forkert ud, hvis jeg bare har skrevet cosinus, og så parentesen her og alt det der. Men du er så god en lærer, Jon, så du viser mig lige, at man skulle sige en cosinus opløbssted i minus 1, også kaldet inverse cosinus. Så her har vi vores resultat. Bum, bum, bum. Og det kan vi sætte ned. Nej, så var pænt det er jo. Er det ikke flot? Så, det var det. Jeg vil sige tak for i aften, Jon, og så gider jeg så ikke tænke på det bras mere. Håber du havde en hyggelig tur I har en hyggelig tur i Hamburg. Eller Hamburg. Det kan jeg ikke lige huske, hvad det var for sted. Men du må hygge dig. Ses.